lige præcis. Ja, der har vi den der ventil, vi skal bruge. Ja, den er oppe. Ja, det er jo gammelt. I skal lige passe på, fordi der kommer luft ud der, og der er jo ingen afskæring. Så skulle alt være i orden. Nu giver jeg noget luft over til... Hvad er der på beholderen over? Ja, der er. Hvor meget kører man? 20. 17. 17. Ja, den kører. Det håber vi. Det gør den.